Hej og velkommen til den her lille video omkring usikkerhedsprincippet. Usikkerhedsprincippet hører til under det emne vi kalder kvantemekanikken, og det drejer sig sådan i bund og grund om hvordan man bestemmer elektroners position, eller måske snarere ikke gør det. Før vi går i gang med at behandle det egentlig drejer sig om, så skal vi lige have fat i en enkelt formel. Formelen den er udformet af en mand der hedder De Broglie og beskriver at alle partikler kan tilskrives en bølge med bølgelængden lambda, som vi ser her. Bølgelængden er altså givet ved Plancks konstant divideret med partiklens bevægelsesmængde. Vi skal også bruge gitterligningen for n er lige med 1. Den ser sådan her ud. Godt. Og den her gitterligning beskriver jo, som vi har hørt før, altså hvordan lys spredes, når det sendes igennem et gitter. Vi ser her en illustration af, hvordan det ser ud. Vi sender altså lys ind mod en spalte, hvor bagved der er en bagvæg. Lyset, i stedet for at fortsætte lige igennem, spreder sig ud i en kegle. Keglen har den her vinkel theta. Intensiteten er selvfølgelig størst lige bag ved spalten, men der bliver også spredt noget ud i de andre retninger. Afbøjningsvinklen theta er givet ved gitterligning. Vi vil altså finde den her elektron. Elektronen befinder sig på den her linje, det vil sige at dens position er givet ved en x-værdi. Vi arbejder altså her kun i en dimension. Vi bruger, for at finde den, bruger vi eller generelt når vi skal finde ting, bruger vi lys. I det her, til at finde den her elektron, der sender vi fotoner ud med bevægelsesmængden p0. Det vil altså sige, at det her lys det strømmer ud fra mikroskopet lodret ned på aksen. Det vil altså sige, hvis en partikel befinder sig i den her afstand, som vi kalder d, så vil det reflektere vores fotoner og sende dem tilbage ind i mikroskopet. Vi vil så se et glimt og vide, at partiklens position er inden for d. Hvis partiklen befinder sig herude for eksempel, så vil den ikke blive ramt af det udsendte lys, og vil altså heller ikke reflektere lys. Vi vil altså ikke kunne finde det. Vi ser her, når lyset kastes tilbage ind i mikroskopet, så afbøjes det præcis som vi så før i den her kegle. Vi kan altså ikke sige at med sikkerhed at lyset vil komme tilbage i nogen bestemt retning, blot sige at de følger den kurve vi så før. Der bliver altså en usikkerhed i vores bestemmelse af positionen, der svarer cirka til d. Som tidligere sagt, hvis partiklen er inden for d, finder vi den. Hvis partiklen er her, finder vi den ikke. Vi vil altså gerne gøre åbningen her så smalt som muligt for at mindske usikkerheden i bestemmelsen af x-position. Vi ser nu på den her reflekterede lyspartikel. Vi ville oprindeligt have forventet at lyset blev reflekteret lodret ind, men fordi at lys udbredes eller afbøjes som vi så før, så vil der altså være en sandsynlighed for at den kan komme ud i alle de her retninger. Den vinkel som den reflekterede lys kommer ind med kalder vi theta. Der bliver således en usikkerhed svarende til den her bevægelsesmængde vektor. Længden af den, eller størrelsen af den, er givet ved p0 gange sinus til theta. og beskriver således usikkerheden i
bevægelsesmængden for den partikel, der kommer ind i mikroskopet igen. Vi ved, at den har størrelsen P0, men der er den her usikkerhed. Som jeg lige har sagt, er usikkerheden i bevægelsesmængden i x-retningen altså givet ved P0 gange sinus til den vinkel, den afbøjes med. Som jeg sagde tidligere, så kan vi lyder gitterligningen sådan her. Vi kan altså indsætte den her, og får således, at usikkerheden i bevægelsesmængden er givet ved P0 gange lambda over spaltebredden. Vi skal nu bruge de Brois formel, hvor vi indsætter Plancks konstant divideret med partiklens bevægelsesmængde i stedet for lambda. Vi får altså, at usikkerheden i bevægelsesmængden er Plancks konstant divideret med spaltebredden. Fordi usikkerheden i x-retning, som vi sagde før, er af størrelsesordenen d, så kan vi indsætte den på d's plads og få ved den ligning. Hvis vi isolerer usikkerheden i x gange usikkerheden i bevægelsesmængden, så får vi den her ligning. Vi kan altså se, at produktet af usikkerheden i position og usikkerheden i bevægelsesmængde er cirka af størrelsesordenen Plancks konstant. Fra den klassiske mekanik ved vi, at bevægelsesmængden er massen af partiklen gange hastigheden. Vi kan altså sige med andre ord, at usikkerheden i bevægelsesmængden er et udtryk for usikkerheden i hastigheden. Usikkerhedsprincippet fortæller altså, at man ikke på samme tid kan bestemme en partikels eksakte position og hastighed. Gør vi for eksempel åbningen af vores mikroskop mindre for at bestemme partiklens position med større nøjagtighed, ja, så stiger usikkerheden i bevægelsesmængden, fordi vinklen, hvormed den reflekterede lys kan spredes, bliver større. Det ser vi eksempelvis her, at gør vi d mindre, så bliver vinklen større. Tak fordi I lyttede med.